I dag er det mors fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikret sig en gave for, som hun har ønsket sig i år. Det var næsten ligesom at være i svømmehal, det her, fra dengang vi var små. Mm. Trods det bedste. Ja, det er godt. Hey, ved I hvad? Jeg godt kunne tænke mig, at vi går et tidspunkt. Lad det vinde. Ja. Sæt ude i drivhuset hele dag. Og hvad så? Du må undskylde, jeg savner min søn. Og det tror du, det gør? Jeg forstår ikke, at hun bare kan gå og arbejde hver dag. Kan du det? Tak. Hvorfor kunne du ikke bare gå om det her? Bare gå om hvad? Ja, hvad tror du? Svært ved jer. Ja, du har svært ved, måske du kunne overveje, hvordan vi andre har. Han er glad for, at vi valgte den sten. Mister min søn. Jeg har ikke rigtig svært ved at snakke om det. Med navn som helst. Hun tænker nok, hvad er det for to hjemløse, der sidder det? Imad Mures. Vil du have et rundstykke og en havs?